Velkommen til den 7. film i rækken af SE07-serien, Når øret går amok, og jeg vil egentlig bare vise jer en dag, hvor vi fangede 19 øret. Det var helt sindssygt. Det kommer her. Jeg skulle fange sgu en fisk. Skal du med ham? Jeg ved ikke, skal du spise fisk i aften? Nej, det tror jeg ikke. Så synes jeg bare, at det er still nice. Ja, nydelig fisk. Catch and release. Så stryger den noget på. Jeg kan høre den. En pæn overflaksvitet nu igen. Ja, sådan der, tak. Det er ret. 35 cm eller sådan noget. Pæn øret på 400 gram. Catch and release. Nu er vi væk fra den. Lykkelig. Og den her, den er altså heller ikke dårlig i størrelse. En 800 gram eller sådan noget. Very nice. Catch and release, ja. Ja, det er sådan. No fish. Ja, det var nummer 7 fisk, der kom i båden. Og her kommer nummer 8, og det blev bare ved. Vi nåede kun lige at sætte avnen, så var der fisk hele tiden. Hug og bid, og vi smed fisk, hist og pist, og vi lavede dobbelthug, og jeg ved ikke hvad. Det var det vildeste ørefiskeri, jeg har prøvet i min karriere som lystfisker. Det var fuldstændig ubeskriveligt. Der kommer masser af billeder endnu, I kan se dem. Det kommer her. Rønner. Ja. Dit lille svin. Sådan er det. Lige snart man sætter kameraet hernede, så er det Thomas bid. Jeg tror, der er en krone over det. Så var der bid igen, og denne gang var det Thomas, der fik den. Vi havde stillet kameraet på et stativ i midten, for vi kunne simpelthen ikke overskue at filme det, fordi vi hele tiden havde hug. Jeg rejste mig op og begyndte at spænde stille og roligt ind, for jeg tænkte, det kunne være, at der lige kom en fisk til forbi. Og jeg havde så et lille hug, og tænkte, var det en arbor, eller var det en øre? Men det viste sig at være en øre, så vi lavede faktisk et dobbelthug, men det har vi gjort før. Men den her gang, der fik vi det på film. Det kommer her. Ja. Det var godt. Ja, sådan gør man det. Værsgo. Der lå nogle svenskere ved siden af os. De havde fanget én fisk, og vi væltede at spare fisk. Så de var lidt misundelige, da de kunne se, at vi havde fisk på. Og de var lige ved at tabe kæben, da vi hævde 2 fisk ind i nettet samtidig. Det tror jeg vist aldrig, de har set før. Det er god humor sådan noget, når svenskerne de får røv fuld på hjemmebane. Men det gjorde de der. Vi skyldte dem vist også en for EM, tror jeg. Det var den sgu ikke. Lad op der. Sådan en fin 300 grams, 400 grams fisk. Ja, slapper. Det var en af de sjoveste dage, jeg nogensinde har haft i min lystfiskerkarriere. 19 fisk på 6,5 timer, 12 til mig og 7 til Thomas, og vi smed vel nok en 6-7 fisk også, og så havde vi jo 2 dobbelthug. Det var sjovt. Skulle jeg lyst til at lave en film sammen med mig, eller vil I vide mere om Sverige, og hvor vi fisker og hvordan vi fisker, så er I velkommen til at skrive til mig på fluekalde@hotmail.com. Og ellers så tjek de andre ud i serien SE07 på youtube.com/fluekalde. Indtil vi ses næste gang, så håber jeg, I fanger en stor en, og så husk at sætte den ud igen, så den også er der, når jeg kommer forbi.